Det er godt at være her, det er fedt at være, ven af huset og hænge på lidt her. Det sætter jeg rigtig stor pris på. Vi har jo deltes lidt den her prædikenserie Fyr og Flamme de sidste uger. I dag er Lars Bo hos os i Silkeborg, og jeg er her, så på den måde så er det fint at kunne deles om ressourcerne. Det er noget mærkeligt noget, verden i dag var. Det her corona og alle de her ting, der foregår, det er virkelig noget spøjst noget. På mange måder så tror jeg, at verden i dag er sådan en ultra fragmenteret størrelse. Er det rigtigt? Der er simpelthen så mange fløje og så mange store, hyperkomplekse problemer, som vi beskæftiger os med hver eneste dag. Jeg har læst filosofi på universitetet i 5 år, og jeg vide 2 år af de 5 år vide jeg til at arbejde med bæredygtighed. Jeg tænkte, nu løser vi problemet. Nu redder vi verden. Jeg har brugt 2 år på at læse bæredygtighed, og på mange måder så var det bare en tur ned ad den ene blinde vej efter den anden. Altså, vi kom bare ikke i mål, i hvert fald ikke på de 2 år der. Og på mange måder så tror jeg, at verden er sådan. En hyperkompleks verden med hyperkomplekse problemer. Vi er mere fragmenteret, vi er mere skubbet ud i ekstremerne, måske end nogensinde før. Og hele tiden så bliver vi præsenteret for de her problemer gennem sociale medier. Vi ser det igen og igen, hvordan tingene bliver præsenteret for os på fjernsynet, i TV-avisen osv. osv. Vi bliver tvunget til at tage stilling til det hele tiden. Vi lever i en hyperkompleks og fragmenteret verden. Der er opstået sådan et begreb her over de sidste 10-15 år, der hedder woke. Er der nogen, der har hørt det ord før? Woke. Er du woke? Og woke, det betyder grundlæggende, at er du opvågnet. Og det handler om, det er, at hvis man er woke, så er man opvågnet til de problemer, der er i verden. Så er man klar over, hvad for nogle udfordringer der er. Så ser man den sociale uretfærdighed, så ser man miljøproblemerne, så ser man de her ting, så er man opvågnet. Så er man ikke dysset ned eller faldet i søvn, men man er opvågnet. Og i den her woke-kultur, som vi lever i, der ligger der et element af, at vores overlevelse, at verdens overlevelse, at hvis alting skal gå godt, så er det hele det er afhængigt af, hvordan vi forholder os til problemerne, hvad det er, vi gør. Hvis bare vi gør det rigtige, så går det godt. Du kan løse klimaproblemerne ved at købe den rigtige mælk og ved at tage det rigtige sted hen på ferie, ikke? Hvis du poster det rigtige, hvis du stemmer på den rigtige, jamen så kommer du til at løse problemerne. Så bliver du en del af løsningen og ikke en del af problemet. Og vores holdning til de her udfordringer bliver på mange måder sådan ophøjet til en religion, hvor det handler om at gøre det rigtige igen og igen og igen, fordi ved at gøre det rigtige, så er vi med til at frelse verden. Og jeg siger ikke noget negativt om de udfordringer, som vi står i. Jeg tror virkelig, der er brug for at gøre noget på rigtig mange punkter. Men det, der bare er faren ved det, det er, at hvis ikke vi er meget opmærksomme på det, så bliver vores tro bliver rullet med ind i den her woke-kultur. Faren ved det her, det er, at vores tro bliver reduceret til en holdning, bliver reduceret til en religion. Vi forsøger lige pludselig at læse politisk overbevisning ind i Bibelen, ikke også? Tænk, at Jesus han vil nok stemme på den og den præsident. Eller når vi gør det, ja, så reducerer vi det, som troen den egentlig er. Fordi tro handler ikke om religion. Tro handler ikke om religion. Det vi laver her handler ikke om religion. Det handler om relation. Relation er større end religion. Vi taler i den her tid om fyr og flamme. Og det som Helligånden gør, det er, at Helligånden hjælper os til, at vores tro ikke bliver reduceret til religion, men bliver ved med at være relation. Vi skal læse en tekst sammen. Jeg har lige nu fundet ud af, at I allerede har læst den her tekst 1 gang i løbet af den her serie. Så nu er det blevet til en kamp imellem mig og Andreas Jørgensen. Vi stemmer til sidst ved håndsoprækning, og så ser vi, hvem der har ikke. Vi skal læse i Johannes Evangeliet kapitel 16, men inden vi kommer dertil, så lige lidt om konteksten. I den her tekst, i de her 3 vers, vi skal læse, der taler Jesus, han taler med disciplene. Og før Jesus han mødte disciplene, der var disciplene og Israel i det hele taget fanget i det, man kan kalde et status quo.
De var fanget i et politisk status quo, hvor de var undertrykte og var belejret af romerne, der styrede alt, hvad der foregik rent politisk. De var fanget i et religiøst status quo, hvor de bare udførte den ene religiøse handling efter den anden og længtes efter dybest set frihed. Længtes efter at blive sat fri fra det der politiske fangenskab, de var landet i, og sat fri fra det religiøse fangenskab, de var fanget i. De længtes efter at få en frelser. De længtes efter Messias. Og dengang, ligesom nu, der var der et væld af politiske programmer, et væld af store politiske personer, som man kunne støtte op omkring, som man kunne samle sig om. Og ud af mængden, der træder Jesus. Der kommer Jesus. Og pludselig, så har disciplene, de har fået relation til ham, der kan gøre alt det, som de ikke selv kan. Men nu er der et problem. Og det er, at den der relation, de havde fået til Jesus, den bliver truet til med at blive reduceret til religion. Vi læser sådan her i vers 5. Nu går jeg til ham, som har sendt mig, og ingen af jer spørger mig, hvor går du hen? Men fordi jeg har talt sådan til jer, er jeres hjerte fyldt af sorg. Men jeg siger jer sandheden. Det er det bedste for jer, at jeg går bort. For går jeg ikke bort, vil talsmanden ikke komme til jer. Men når jeg går herfra, vil jeg sende ham til jer. Vi, Elina og jeg og vores to børn, vi bor i Silkeborg. Egentlig er jeg fra Sønderjylland af og vokset op i en lille by, der hedder Asbøl. Og noget af det, der er rigtig dejligt ved at være flyttet til Silkeborg, det er, at vi kommer oprindeligt fra Aalborg. Eller det gør vi ikke oprindeligt, men der har vi boet i 12 år, inden vi flyttede til Silkeborg. Og noget af det, der er dejligt ved at være flyttet til Silkeborg, det er skovene. Det er jo virkelig vores store trækplads. I gamle dage, der var det biler. Nu er det naturen, og det er jo godt nok. Og noget af det, der er fedt ved sådan nogle store skove, det er, at de er så store, at man kan blive væk i dem. Og sådan en havde vi også der, hvor jeg voksede op i Asbøl, nede i Sønderjylland. Vi havde sådan en skov. I kender det nok, når man kommer tilbage til et sted, hvor man er vokset op, så er tingene ikke helt ligesom man troede, de var. Altså, det man dengang tænkte, hold da op, det er stort, det er i virkeligheden ikke. Det var nok i virkeligheden et skovbryn eller noget af den stil, ikke? Men den skov her, den var faktisk ret stor. Og min bror og jeg, vi gik tit i skoven, og min bror han havde brugt rigtig mange timer der. Og han er sådan en type, som havde gået til spejder og kendte teknikkerne med, hvordan man finder rundt i skoven. Og en dag så havde han mig med derude, og jeg så rigtig, rigtig meget op til ham, fordi at han kunne ligesom tage mig længere ind i skoven og længere væk hjemmefra, end jeg selv kunne. Og det synes jeg, det var rigtig, rigtig sejt. Og så længe min storebror var der, så var alt okay. Så blev jeg ikke væk derinde i den der store skov. Og på samme måde tror jeg lidt, det er med disciplene, at de følger Jesus, den her rabbi, den her mester, ham der lovede at bringe den her revolution, som de længtes efter, ham som tydeligvis var mere end bare en revolutionær, ligesom alle de andre, ham som kunne redde dem ud af skoven, om man så må sige, ligesom min bror, han kunne. I vers 5, der læser vi om Jesus, at han er sendt. Og det betyder mindst fire ting. Det er egentlig min yndlingsord, mindst. Det betyder mindst fire ting. For det første, så betyder det, at han kommer et andet sted fra. Han er en radikalt anden. Han er manifestationen, kan man sige. Selve kødeliggørelsen af i verden, ikke af verden. Er det rigtigt? Han kommer et andet sted fra. Han er uden synd, står der. Han kan styre elementerne. Prøv at overveje det en gang. Han kan gå på vandet, han kan helbrede syge osv. osv. Han er i den her verden, men han er tydeligvis ikke fra den her verden. For det andet, så er han sendt af nogen. I Galaterbrevet kapitel 4, vers 4, der står der. Men da tidens fylde kom, sendte Gud sin søn. Han er sendt af Gud. Jesus, han er ikke bare dumpet ned i verden. Han er ikke bare sådan opstået lige pludselig. Der er en timelighed i det, at han er der på det tidspunkt. Der er en vilje, der ligger bag det, at han er der. Og det leder til punkt 3, at han har en opgave. Jesus har en opgave. Der er noget, han skal gøre. Når han selv taler om det, så siger han sådan her, at han er kommet for at bringe et godt budskab til fattige, udråbe frigivelse for fanger, syn til blinde, sætte undertrykte i frihed og udråbe et noget år fra Herren. Det Jesus, han er kommet for at gøre, det er at bringe radikal forandring til verden. Guds rige er kommet nær, siger han igen. Himlen er kommet nær. Og den fjerde ting, han er fremmed. Det, at han er sendt, betyder, at han er fremmed.
Han er en eksponent, kan man sige, en advokat for et andet rige midt i verden. Og han kalder mennesker til os at blive fremmede for den her verden. Se, disciplene, de er ikke samlet om hvem som helst, vel? Det er ikke bare endnu en revolutionær, de har samlet sig omkring. Det er ikke bare John fra Bonse, eller du ved, det er Jesus, de har samlet sig om. Det er ikke hvem som helst. Det er ikke bare en eller anden woke idé eller et politisk program, men det er en person. Og de troede på, at han, personen, mennesket, Jesus Kristus, at han var Guds søn. Og at når de så på ham og så de handlinger, han gjorde, så de faktisk, at Guds rige, at himlen blev synlig på jorden. Rent faktisk. Den her person, Jesus. De havde viet deres liv til at være sammen med ham, med Jesus. Fordi han kunne frelse dem ud af alt det, de var i. Ligesom min bror, han kunne lede mig ud af skoven, fordi han var spejder og vidste en hel masse om, hvor mos gror, på hvilken side af stammen og alt sådan noget. På samme måde kunne Jesus, han var den, der kunne lede folket ud af fortvivlelsen. Og det har en afgørende betydning, også for os, fordi det er så snublende nært for os, at vores tro i den her tid bliver reduceret, venner. Det er så snublende nært, at vi kommer til at reducere Jesus til en idé. Det er så snublende nært at reducere Bibelen til et manifest eller en manual, eller det er da også meget fint. Det er så snublende nært at reducere vores tro til religion. Det var det, der var på spil for disciplene, og det er det, der er på spil for os. Grunden til, min storebror Ruben, han havde slæbt mig med i skoven, det var fordi, at han kan rigtig godt lide at lære ting fra sig. Han er ret sej faktisk, synes jeg. Og han havde tænkt, at jeg skulle lære at navigere selv i skoven, at nogle af de der evner, som han havde, dem skulle jeg så ligesom også have. Så han havde sådan vist mig det her med, jamen, mos, det gror kun på nordsiden af stammerne, så du kan altid finde nord, og vi bor i den retning, og du ved, der var sikkert også andre ting. De satte sig ikke fast, så jeg kan kun den med mossen, så det er det, I får. Men så havde han udstyret mig med sådan en lille fløjte, og det er sådan ligesom de her, sådan en lille rør, der er stoppet ned i enden, og så skal man puste i dem, kender dem? Og så siger de sådan en lyd. Så fik jeg den, og så sagde han, godt, nu går jeg, og så finder du selv hjem. Nu har du de her teknikker her, så finder du selv hjem. Og jeg stod der, yes, jamen, det gør vi da, du ved. Og så, ja, jeg kan ikke huske, om jeg skal lukke øjnene, eller hvordan det fungerer, men i hvert fald så er han der lige pludselig ikke. Og jeg husker tydeligt det der med at stå med den der fløjte der og tænke, okay, rolig, du er langt væk hjemmefra, du ved ikke, hvor hjem er, men rolig. Og kunne bare mærke, hvordan den der panik der, den boblede mere og mere. Til sidst så stod jeg og forsøgte at få den der fløjte til at sige en lyd, men det lykkedes bare overhovedet ikke. Og så kom min storebror, han kommer skraldgrilende ud, ikke? Og så han stod altså 5 meter ned ad vejen bag ved et træ, ikke også? Og fuldstændig panisk angst var jeg. Se, det var fint nok, så længe min bror han var der. Men lige så snart han ikke var der, så var jeg i panik, så blev jeg bange. Og disciplene, de er også bange for at miste Jesus. I vers 6, der står der, fordi jeg har talt sådan til jer, er jeres hjerte fyldt af sorg. Det er egentlig lidt interessant, hvorfor deres hjerte er fyldt med sorg, fordi at det er ikke nyt for dem, den her idé om, at Jesus han går bort fra dem. Han har faktisk sagt det til dem rigtig mange gange. Og nu kommer der lige en kaskade af bibelvers. Er I med på det? De står ikke nogen steder, og der er egentlig bare en enkelt pointe i det, så I skal ikke huske dem heller. Så nu tager I bare imod, og så kommer de her. Det er Johannes evangeliet alene det her. Kapitel 7, vers 33. En kort tid nu er jeg hos jer, så går jeg hjem til ham, som har sendt mig. Kapitel 8, vers 14. Jeg ved, hvor jeg er kommet fra, og jeg ved, hvor jeg går hen. Kapitel 8, vers 21. Jeg går bort, og I skal lede efter mig. Kapitel 12, vers 23. Timen er kommet, da menneskesønnen skal herliggøres, a.k.a. dø. 13:33. Mine børn, endnu en kort tid er jeg hos jer. I skal lede efter mig, og hvad jeg sagde til jøderne, siger jeg nu også til jer. Hvor jeg går hen, kan I ikke komme, og så videre, og så videre, og så videre. Det er ikke nogen nyhed for disciplene, at Jesus han skal gå væk. Men alligevel så fylder det dem med sorg og mister den her relation. Hvorfor gør det det? Så jeg tror, at som mennesker, tror jeg, at vi er skabt til at være i relation. Når vi læser skabelseshistorien, jeg kan ikke finde ud af, om det er en lille smule kontroversielt, når jeg siger det her. Der bliver altså lidt stille, når jeg siger det, men nu gør jeg det så alligevel. Når vi læser skabelseshistorien, så er det den eneste fejl, Gud han begår i sit skaberværk, handler om relation.
Der står, at han siger, hey, det er ikke godt for mennesket at være alene. Han skaber først Adam alene og sætter ham i haven og konstaterer til sidst, det er ikke godt for ham at være alene. Og så skaber han Eva. Det er den eneste fejl i Guds skaberværk i udgangspunktet. Det er, at Adam han er alene. Vi er skabt til relation. Når vi ser i vores verden i dag, så er ensomhed det er et kæmpe, kæmpe stort problem. Og specielt jo i den her tid, hvor at dem, som har allermest brug for relation, de ikke kan få det, fordi at de er syge og svage og risikogruppe og alt det her. Vi er slet ikke gearet til som mennesker at være uden for relation. Det er vi ikke. Og jeg tror, at ja, måske kender du det her med, at du har en, som du egentlig tænker, at du ved godt, altså, hey, vi er venner, ikke? Vi er cool, jeg kan godt fyre sarkastiske vittigheder af over for dig, fordi jeg ved, at jeg kigger på Simon, fordi at han er jo kongen af sarkastiske vittigheder. Jeg ved, at jeg kan, at du ved, hey, vi er cool, men vi kender også den der oplevelse af, når vi lige pludselig, der hvor vi troede, at vi egentlig var cool, så viser det sig lige pludselig, hey, måske er vi faktisk ikke cool. Kan I kende den følelse, den der, hey, pludselig bliver jeg faktisk i tvivl om vi er ok, om den her relation, om den egentlig, du ved, er vi egentlig ok, eller du ved, pludselig så oplever vi den der forstyrrelse der. Pludselig så kan vi måske opleve frygten af at miste nogen, som vi holder af. Det kender vi også, når folk de bliver dødssyge, ikke også? At den der relation, som egentlig var sikker, pludselig bliver den usikker, fordi at der er noget, der truer med at rive den der relation fra hinanden. Og jeg tror, at det er et synonym eller måske en konsekvens af den relation, vi var ment til at have med vores far i himlen. Den der relation, vi var skabt til at være i. Se, skoven med min bror var markant anderledes end skoven uden min bror. Når min bror han var der, så var det fint. Så kunne alt lade sig gøre, du ved. Så var der klar lyd i fløjten og alt det der. Men lige snart han ikke var der, så var skoven lige pludselig en helt anden størrelse. Disciplerne, de er bange for at miste relationen, fordi at pludselig så vil de være overladt til sig selv igen. Så vil de her mirakler, som Jesus han gik og udførte, det vil bare blive reduceret til fortællinger om noget, der var en mand, der gjorde engang. Det liv, som Jesus han levede, det vil blive reduceret til lære, ikke også? Jamen, så skal vi så prøve at finde ud af, hvordan skal vi så leve, hvis Jesus han levede sådan. Og læren, det som Jesus han gik og fortalte dem, det vil blive reduceret til idéer, til ting, som man skal prøve at leve efter. Så det, de havde brug for, det var ikke mere religion. Det var mere relation. Og hvis Jesus han blev væk, så ville relationen blive reduceret til religion. Og derfor så er vers 7 også totalt paradoksalt. Når det er lige præcis det her, der er på spil, så siger Jesus, jeg siger jer sandheden, det er det bedste for jer, at jeg går bort. Det er det bedste for jer, at jeg går bort. Hvordan kan det, vi frygter allermest, være det, der er allerbedst for os? Hvordan kan det være? Jo, der er to, kan man sige, udfordringer. Hvis vi skulle forestille os, at Jesus han ikke gik bort, så er der to udfordringer. Den første udfordring, det er, at hvis Jesus han ikke går bort, hvis han ikke dør, hvis han ikke bliver slået ihjel, bliver begravet, hvis ikke han bliver herliggjort, hvis ikke han tager til himlen, så kommer vi ikke til at opleve, at det der skel, som der er imellem Gud og mennesker, at det bliver nedbrudt. Fordi der er et skel imellem Gud og mennesker. Der er synd, der er, du ved, alt det her, vi ikke formår, alt det her religion, vi ikke formår at leve ud på den rigtige måde, det bliver et skel imellem os og vores far i himlen. Og Jesus, han er nøglen, der låser op for det der, der fjerner det der, der bryder det der skel ned. Der står sådan her i Hebræerbrevet kapitel 10. Brødre, ved Jesu blod har vi altså frimodighed til at gå ind i helligdommen, ind i Guds nærvær af den nye levende vej, som han har åbnet for os gennem forhænget. Det vil sige, ved sit jordiske læme har vi i ham en stor præst over Guds hus. Så altså Jesu død, det bliver selve det, der baner vejen, der hvor det allerhelligste, der hvor helligdommen før var lukket af, hvor der var et område, vi ikke kunne gå ind i, der bliver Jesu død. Det, at han går bort, det bliver det, der bryder det der ned. Så vi pludselig kan træde ind og være der,
med det vi er, med de fejl og mangler vi har, kan vi gå ind og være der i hans nærvær. Så hvis Jesus han ikke gik bort, så vil det der skel, det vil aldrig blive nedbrudt. Jeg havde håbet, der var sådan lidt mere juhu. Altså, det er ret fedt i virkeligheden, ikke? Nå, fair nok. Altså, hjemme i Silkeborg, der havde det... Ej, det passer ikke. Så det er den første udfordring, hvis ikke Jesus han gik bort. Hvis ikke Jesus han gik bort, den anden udfordring, så vil Jesus han vil være begrænset til at være et sted ad gangen. Hey? Der står om Jesus, at han var 100% menneske. Jeg kan kun være et sted ad gangen. Jesus, han kunne kun være et sted ad gangen. Men Jesu mission var ikke at være et sted. Jesu mission kunne ikke begrænses til at være et sted. Det handlede ikke bare om disciplene, eller Jerusalem, eller sågar Israel. Nej, Jesu mission, det var, at hele jorden skal ligne Guds rige. Hele jorden. At himlen skal komme nær over alt. Han sender en gruppe af disciple ud til hele verden. Vi læser til Jerusalem, til Judæa, Samaria og helt til verdens ende. Og hvis Jesus han ikke døde, så ville han ikke kunne gå med de disciple ud til hele verden. Det kunne han ikke. Fordi han var tvunget til som menneske at være et sted ad gangen. Så Jesus han må dø for at forstærke relationen til ham, for at sørge for, at troen ikke blev reduceret til religion. Fordi hvis ikke Jesus døde, så ville skel mellem Gud og menneske, det ville aldrig blive brudt ned. Hvis ikke Jesus han døde, så ville han aldrig nogensinde kunne være sammen med os, fordi han sad et eller andet sted nede i Israel. Han banede vejen for, at hans ånd selv kan bo i os. Og for mig, der er det det første og det største, når vi taler om Helligånden. Det er sindssygt fedt, at vi får kraft til en masse ting. Det er sindssygt fedt med nådegaverne. Det er sindssygt fedt med alle de her ting. Men det største for mig, det er, at når jeg tager imod Helligånden, så bor Gud i mig. Så er han ikke bare sådan en Gud, der tjekker ind en gang imellem. Sådan en, der sidder op på en eller anden sky, og så, hey, om det kan godt være, jeg lige skulle gøre et eller andet. Nej, han er her. Lige her, hvor jeg er. Der er Gud. Jeg behøver ikke at gå rundt alene i skoven. Jeg behøver ikke at være i tvivl. Jeg behøver ikke at frygte, fordi han er her. Jesus, han er her. Helligånden er her. Jeg kan have en ægte, levende relation med Gud, fordi han er lige her, levende og virksom i mit liv. Når vi lader os fylde af Helligånden, så er det umuligt at reducere Jesus til en idé. Når vi er fyldt med Helligånden, så er det umuligt at reducere Jesus til en idé på lige fod med alle de andre idéer. Det her, det handler ikke om woke-kultur. Vi kan ikke reducere Jesus til en holdning, fordi han lever i os. Vi kan mærke ham. Vi kan høre ham tale. Vi bliver inspireret. Vi bliver berørt. Eller hvordan det nu ser ud, når Helligånden virker i dit liv. Han er her. Vi kan jo se det jo. Vi kan jo se det. Vi kan jo se, at Helligånden er lige her. Vi kan jo mærke det. Ikke? Jesus, han er ikke bare en idé. Når vi lader os fylde af Helligånden, så er det umuligt at reducere Bibelen til et manifest eller en manual. Fordi når vi åbner den op, så er det som om ordene taler til os. Så er det som om, hvorfor skriver de det her til mig? Er I klar over, hvor gammel Bibelen er? Heyo. Men den kan tale ind i vores liv, når vi er fyldt af Helligånden. Fordi Helligånden taler til os igennem de der gamle, gamle ord. Når vi bliver fyldt af Helligånden, så er det umuligt at reducere troen til religion på lige fod med alle andre religioner. Fordi troen bliver liv i os. Hvis der er noget, religion kan, så er det at slå ihjel. Er det rigtigt? Med alle de her love, med alle de her ting, vi skal, med alle de dyr, der skal slås ihjel, og blod, der... Hey! Det er umuligt at reducere troen til religion, når vi bliver fyldt med Helligånden. Vi lever i en tid, hvor der er mange ting, der kan blive religion for os. Mennesker, meninger, præsidenter, woke ting og sager. Vi sætter vores lid til, at alle de her ting, de kan frelse os. Og derfor så er der mere brug for relation i dag, end nogensinde før. Vi har ikke brug for mere religion. Vi har brug for relation. Relation er større end religion. Og derfor så er der et kald til relation i dag. Jeg havde bare sådan en fornemmelse, da jeg sad her og tænkte, nu skal jeg op og sige noget, og hvad skal jeg sige? Jeg havde bare sådan en fornemmelse af, at jeg tror, der er nogen her, som du kom til at reducere det her til religion.
Du kommer til at reducere det, som det her handler om. Det du kommer til at reducere til holdninger. Prøv at Jesus, han er dybest set ligeglad med, hvem der bliver præsident i USA. Det er han ligeglad med. For han er større end det. Ja? Vi må simpelthen ikke lade vores tro blive reduceret til de der spørgsmål der, venner. Det må vi ikke. For der er så meget mere i det end det. Troen handler om mere. Hver evig eneste dag kan vi vandre tæt sammen med Jesus, og ikke bare ideen om Jesus. Vi kan ikke bare bruge ideen om Jesus og Bibelen som sådan, hvordan skal vi nu mene, hvordan skal vi stemme? Det er slet ikke det, det handler om. Hvis det er det, vi gør, så har vi kun 10% af, hvad det er, det handler om. Troen handler om så meget mere. Og derfor så er der en invitation til at tage imod Jesus i dag. En invitation til at tage imod Jesus, som nedbryder skellet imellem Gud og mennesker. Tag imod Jesus, som fjerner alt det der er imellem dig og Gud, og lader dig træde direkte ind i det allerhelligste, ind i Guds nærvær, der hvor han er. Der er en invitation til det i dag. Der er en invitation til igen at lade dig fylde af Helligånden og få fat i det liv, der er i ham. Få fat i den relation, der er i ham. Andreas, han talte om at leve med Helligånden i hverdagen. Det er det, vi kan. Hver eneste dag. Godmorgen, Helligånden. Kan vi opleve at være der, være i relation med ham? Kan vi ikke lukke vores øjne der, hvor vi er? Og så kunne jeg tænke mig at komme med en invitation nu her også til dig, der sidder derhjemme og ser med. Jeg vil gerne komme med en invitation til at tage imod Jesus. Ikke bare som en idé. Ikke bare som en guru. Men som din frelser. Som ham, der nedbryder skellet imellem dig og den Gud, der har skabt dig, din far i himlen. Og hvis det er dig, så vil jeg bare invitere dig til det, hvor du er lige nu, og række din hånd i vejret. Også det, hvor du sidder hjemme i stuen. Som et tegn for dig selv. En handling, en praktisk handling, hvor du siger, yes, Jesus, jeg vil tage imod dig. Jeg vil ikke længere reducere dig til en religion eller til en eller anden idé, men jeg vil tage imod dig som min frelser. Så hvis det er dig, så bare ræk din hånd i vejret der, hvor du er. Yes. Så mens vi sidder her med lukkede øjne, så læg din hånd på dit hjerte. Også dig, der sidder derhjemme i stuen. Og så lad os bede den her bøn sammen. Jeg beder først, og så gentager du I alle sammen efter mig. Både jer, der sidder her og hjemme i stuerne osv. Så lad os bede den her bøn sammen. Kære Jesus, jeg tager imod dig. Ikke som en idé, men imod dig. Helligånd, kom og fyld mig. Kom tæt på med dit liv, med din kraft, med din fylde. Vask alt det væk, som er imellem mig og dig, Gud. Tag imod mig og hjælp mig til at leve med dig hver eneste dag. Amen. Og for alle os andre, skal vi ikke rejse os op, vi skal synge en lovsang nu her lige om et øjeblik. Hvis du bare har sådan en længsel efter at blive fyldt med Helligånden igen, hvis du har en længsel efter igen og træde ind igen, tættere relation, må det her bare blive en del af min hverdag. Skal vi ikke alle sammen bare, det tror jeg og håber jeg er en længsel for os alle sammen, skal vi ikke alle sammen, mens vi står her, åbne vores hjerte, måske løft dine hænder, hvis du er frimodig nok til det, og så beder jeg en bøn for os alle sammen. Tak, Helligånd,
at du kommer til os, at du fylder os, at du fylder os med liv, med glæde, Herre. Jeg beder dig bare om, at vi må få lov til at opleve, Herre, at vi ikke vandrer igennem den her skov, far, af meninger, af holdninger, af religioner, far, alene, men Helligånd, må vi få lov til at vandre hver eneste dag sammen med dig. Helligånd, jeg beder dig om, at vi må få lov til at opleve, at du træder helt tæt på, at du kommer helt ind, at du fylder os helt op igen, Helligånd. Det beder dig om i Jesu navn, i Jesu navn, i Jesu navn. Hjælp os til, Helligånd, ikke at reducere vores tro til religion. Hjælp os til ikke at reducere fra Jesus til en eller anden historisk person. Hjælp os til ikke at reducere, Herre, det her til noget, som det ikke er, men hjælp os til at holde fast i den relation, der er i dig, Helligånd. Det beder dig om i Jesu Kristi navn. Kom og fyld os op. Kom og fyld os op.